Nu kan du aflevere dit affald døgnet rundt på Glansager Genbrugsplads. Du skal bare huske at tilmelde dig først. Længere åbningstider var et af ønskerne, da vi sidste år spurgte jer, hvordan vi kunne gøre det lettere og bedre at være borger i Sønderborg Kommune. Der var 750, der svarede på spørgeskemaet. Tak for det. Det var en god idé. Vi vil arbejde videre med de mange gode idéer. Sønderborg Kommune. Vi forenkler og forbedrer.